God aften og velkommen til den 11. time. I går havde vi her i programmet premiere på historien om den amerikanske filmmand Todd Scott Brody, der angiveligt kom til Danmark med 11 millioner dollars og drømmen om at lave spillefilmen The Old Cemetery. Den danske skuespiller Gry Bay skulle spille hovedrollen i filmen, og hun underskrev en lukrativ kontrakt, der skulle give hende hendes store gennembrud i Hollywood. Nye seere kan stå på her med et lille klip fra programmet i går. Du underskriver kontrakten og hører så også fra amerikanerens assistent, en kvinde ved navn Nicole Bradley. Ja. Og hun skriver til dig, blandt en masse andet rosende, at hun er personligt fuldstændig ellevild over, at de endelig har fået fat i dig. Hun er ikke i tvivl om, at du er en af Danmarks bedste skuespillere. Og hun står som Todd Scott Brodys personlige assistent fuldstændig til din rådighed. Og så noget interessant i den e-mail, hun sender til dig. Så spørger hun dig også lige, hvem synes du kunne spille din søster? Mm. Og hun vil godt høre dit bud. Og de foreslår lidt løst, at det kunne enten være Iben Hjejle, Sonja Richter, Cecilie Thomsen, Mia Lyhne, Laura Bro, Beate Bille, Stine Stengade, og endda også Lene Nystrøm. Mm. Er det fra Akka? Yeah. Ja. Det er mange meget store stjerner. Yeah. Undrer du dig slet ikke over, at du lige pludselig er i sådan et selskab her? Altså det med Todd, han er simpelthen så god til at tale. Altså, han er så god til at snakke, når man er sammen med ham. Så han for hurtigt snakkede det en sådan, altså, som om, at alt det er rigtigt. Men jeg synes, det var lidt underligt, at jeg skulle til at stå for at være med til sådan rigtigt at vælge skuespiller. Og lige pludselig så var det jo ikke bare den, der skulle spille min lille søster. Det var sådan hele castet, var jeg sådan inde i at komme med forslag. Og jeg havde også min yndlingsskuespiller, som havde jeg lyst til at skulle spille min mor. Og der nævnte jeg så med Gita Nørby. Og han var sådan, hvem var så det? Og så gik han hjem og researchede og sådan. Ja, det ville være fantastisk. Men så på det her tidspunkt, der er du bare, hvad skal man sige, i den syvende himmel og undrer dig ikke over, at der kan være noget galt? Altså, jeg selvfølgelig går rundt og undrer mig hele tiden. Jeg synes, det lyder lidt for godt til at være sandt. Som Gry Bay kunne fortælle i går, så begynder hun langsomt at finde ud af, at der er noget helt galt. Men det stopper ikke den amerikanske filmmand, Todd Scott Brody. I stedet rykker han et niveau op i den danske filmbranche. Velkommen. Tak. Lene Nielsen, du er produktionsleder, og du har arbejdet med film igennem 40 år. Ja. Du har blandt andet haft ansvaret for det praktiske og økonomiske på en masse film, man kender. Listen er lang, men blandt andet Breaking the Waves, Kongekabale, Drømmen, Barbettes Gæstebud, helt tilbage fra Den Kroniske Uskyld, Olsenbanden. Ja. Så du har i hvert fald haft ansvaret for en lang række film som produktionsleder. Efter at den her amerikaner, Todd Scott Brody, bryder sit samarbejde med skuespilleren Gry Bay, der kommer du ind i billedet. Ja. Hvad er det, han vil have dig til? Han ringer til mig i midten af februar måned. Og på det tidspunkt ved jeg intet om Gry. Jeg er på ferie, og han lægger en besked, at han vil gerne tale med mig, fordi han var amerikansk instruktør og producent, og nu skulle han lave et projekt i L.A. og i København og i Sverige, i Malmø. Og det lyder jo altid spændende. Nye opgaver. Og da jeg så kom hjem, så ringede jeg til ham, og vi lavede en aftale. Og han havde ikke rigtig noget kontor nogen steder. Der var ikke ligesom, hvor man sagde, så mødes vi der og der. Det foregik ude på Emery's, ude på Strandvejen. Som er et café. Ja, det er sådan bageri. Café-bageri-agtigt. I holder møde i 3 timer. Hvad taler 3,5 time taler vi om projektet i 20 minutter. Og resten af tiden fortæller han om sig selv,
og om, at han er hotshot, og han kender alle kendte skuespillere, og det er så fantastisk, Ghita Nørby har sagt ja til at være med. Hvad tænker du? Han fortæller om sin norske kone og sine børn, og jeg tænker, hold op, det er nok The American Way, og ligesom fortælle meget om sig selv ved første møde, og så senere skal vi jo så snakke om projektet. Hvad vil han have dig til at gå i gang med? Det, han vil have mig til at gå i gang med, det er, at der var meget kort tid, til vi skulle starte optagelse, så det vigtigste var jo, at han var selv i gang med castingen, så det handlede om, det var at få fat i holdet. Få fat i fotograf, og fotografassistenter og belyser, og, altså alle de funktioner, der skal være med til at lave en filmoptagelse. Fordi, så han vil gerne have, at du har ansvaret for at hyre hele filmholdet? Ja, han vil ansætte mig. Og det er mange mænd, ikke? Jo, det er sådan 30 stykker. 30 folk? Ja. Hvad er dit altså, førstehåndsindtryk af den her person, Todd Scott Brody? Det var sådan, at jeg startede med at gå hjem og ringe til det Danske Filminstitut og spørge, om de nogensinde havde hørt om ham. Ja. Jeg prøvede at ringe til Centropa for at høre, om de havde hørt om ham. Og ringe til kollegaer, og nej, der var ingen, der vidste noget om ham. Og det kunne jo være, at han var god nok. Så jeg kastede mig ud i projektet. Ja. Hvis man slår ham op på den internationale filmdatabase, der hedder IMDb, ja. Det er sådan et sted, hvor man kan se, hvad filmfolk laver, så har han jo lavet utrolig sindssygt mange ting. Sindssygt mange ting. Store film, ja. Hollywood-produktioner, ja. Vundet awards. Ja. Går du også ind og tjekker det? Jeg går ind og tjekker det på IMDb, ja. Ja. Og derinde står der også, at han er i gang med at lave den her film, ja. The Old Cemetery. Ja. Man kan få bekræftet, at skuespillere som Beate Bille, mm-hmm. Nicolas Bro, Kim Bodnia, Helle Hertz, Henning Jensen, Sonja Richter, Ghita Nørby er på rollelisten. Ja. Det første, han nævner til mig, det er, at på et af de første møder, vi havde, det var, at Ghita Nørby havde sagt ja til at være med. Og da jeg var kender Ghita fra Matador-tiden, så tænkte jeg, at jeg ringer dig og spørger Ghita. Så du ringer til Ghita? Jeg ringer til Ghita og siger, at du Ghita er Todd Scott Brody, og skal du være amerikansk superstar, eller hvad sker der her? Ja. Ja, og det var så spændende, og det var så sjovt, og det skulle vi da, og hun glædede sig meget til, at vi skulle i gang med det her projekt. Taler du med Sonja Richter? Nej. Det gør vi nu. Lad os lige prøve, fordi hun står jo også på den rolleliste, og lad os lige prøve at ringe til Sonja Richter og høre. Hvad hun ved. Det er Sonja. Sonja Richter, det er Michael Bertelsen fra Den 11. time. God aften. Du er i fjernsynet lige nu, og jeg sidder sammen med Lene Nielsen, produktionsleder, som har arbejdet for Todd Scott Brody. Så jeg lægger lige røret, så kommer du på medhør, så hun også kan høre dig. Okay. Jeg skal høre dig, Sonja Richter. Du modtager som skuespiller et manuskript til den her film, The Old ja. Cemetery. Hvad synes du om manuskriptet, da du læser det? Jeg læser manuskriptet aften før jeg mødes med ham. Så. Men det, der sådan undrer mig lidt ved det hele, det er, at når jeg spørger ham om noget til manuskriptet, så han vil egentlig hellere snakke om flybilletter og at jeg skal flyve på første klasse og sådan noget der. Lene Nielsen nikker og griner. hvordan oplever du ham til den her frokost? Jamen, det er sådan rigtig svært for mig faktisk, det med den frokost der, fordi at, jeg sidder og føler, at jeg er havnet i sådan en eller anden kultur samme sted på en eller anden måde, fordi han er meget underdanig på en eller anden måde. Og jeg sidder og er meget mistroisk over for ham, fordi jeg synes, der er noget underligt ved hans blik. Og hvordan underligt? Det, der sådan skræmmer mig lidt, det er, at hans øjne sådan, forandrer sig. Altså, de sådan pludselig bliver meget hårde, og så er alligevel blevet igen. Og så, men det er jo, altså, jeg bliver meget i tvivl om ham, men det, der mest forvirrer mig, det er sådan set, at
han taler til mig, som om jeg er, altså jeg føler lidt, at jeg er en kæmpe stjerne. Altså, han taler til mig, som om at jeg skal overtales med penge, og er han udmærket godt og klar over, at jeg er verdens største skuespiller og sådan noget. Og så tænker jeg bare, altså, hvad er det her for noget? Og så sidder jeg og tænker, at han er jo selvfølgelig vant til, at skuespillerne har al magten og sådan noget. Ja. Men det er også bare mig, der er fuld af fordomme over for en amerikaner og sådan nogle ting. Men hvad ender du med at beslutte dig for? Altså, lang historie kort. Der går noget tid, hvor der bliver talt frem og tilbage. Han tilbyder mig rollen, og min manager finder ud af, hvor mange penge jeg skal få det. Det er rigtig, rigtig mange penge, han vil give mig for det. Men hvad beslutter du dig? Men jeg beslutter mig i sidste ende for at sige nej tak, fordi jeg synes, der er for mange mærkelige ting omkring det hele. Og beslutter, at jeg ikke vil bruge mere tid på ham. Så vi kan stryge dig af rollelisten? Det kan vi helt sikkert. Godt. Tak fordi vi lige måtte finde ud af det. Og tak fordi du var med her. Ja. Hej igen. Ja, hej. Hej Sonja. Lene hilser. Der røg Sonja Richter fra den internationale filmdatabase. Som vi gør her, så begynder du også at ringe rundt og tjekke nogle af de her navne. Hvem ringer du til? Du ringede til Gita. Jeg ringede til Gita Nørby, og fik så at vide, at hun var med, og der var kontraktforhandlinger i gang, og så tænkte jeg, så må der jo være et eller andet. Det kan ikke være helt skævt. Så man kan sige, at Todd Scott Brody bruger Gita Nørby lidt som sådan en... bruger hende meget. Han bruger hendes navn meget til ligesom at, hvad skal jeg sige, ligesom... Overbevise andre om, at det er et seriøst projekt, og han har Danmarks bedste skuespillere med på rollelisten, som Gita jo er. Så du er stadig i gang? Og du er i gang med at hyre holdet. Hvis man kigger på listen over nogle af dem, der skal stå bag kameraet, så skal manuskriptforfatteren Anders Thomas Jensen også bidrage til projektet. Det skal han. Hvad er hans rolle? Men det skal han på den måde, at Todd Scott Brody havde talt med ham om, at han skulle ligesom... Manuskriptet var på engelsk. De danske skuespillere skal tale dansk. Det vil sige, at der skal ske en oversættelse. Okay. Og da Todd var personlig ven med Anders Thomas, så havde de ligesom en aftale om, at det hjalp han ham med. Personlig ven? De ses privat? Jeg ved ikke, hvordan amerikaner fortolker en personlig ven. Ringer du til Anders Thomas Jensen? Nej, det gør jeg ikke. Det gør vi så nu. Det er lidt sådan med den her sag, at hver gang man hører en historie, så skal man lige... tjek den efter. Lad os lige prøve at gøre det med Anders Thomas Jensen, som jo er en af de mest benyttede danske manuskriptforfattere. Helt klart, ja. Har også selv instrueret film, har modtaget Oscar. Ja. Blinkende lygter. Ja. Som du også har lavet. Som jeg også har lavet, ja. Anders Thomas. Hej, Anders Thomas Jensen. Det er Michael Bertelsen fra Den 11. Time. Nu skal du høre, hej. Jeg ringer til dig, fordi jeg sidder her med Lene Nielsen, som du blandt andet har arbejdet sammen med i forbindelse med Blinkende lygter. Men det, vi er i gang med, det er at... Hvad var det for en lyd? Det var en hund. Ja, der er også lidt hund her. Hvor er du henne? Jeg er i Grækenland. Okay, så er vi på lang distance. Nå, okay, nej, vi sidder og prøver at undersøge en sag omkring en amerikansk filmmand, der har været i Danmark for at lave en film. Og jeg lægger lige røret, så du kommer på medhør, så Lene Nielsen også kan høre dig. Ja. Jeg skal allerførst høre dig. Kender du en mand, der hedder Todd Scott Brody? Er I private venner? Ses privat? Er meget nære personlige venner? Nej, det er vi ikke. Godt. Skal jeg høre dig, har du lavet en aftale med Todd Scott Brody om, at du skal bearbejde hans manuskript til spillefilmen The Old Cemetery? Nej. Nej, på ingen måde. Det kan man ikke sige. Nej. Har du nogensinde mødt Todd Scott Brody? Ja, det har jeg så. Jeg har været heldig nok til at møde ham en enkelt gang. I min egen. Det var i min egen stue derhjemme. jeg har en kæreste, der er
skuespiller, og han var på besøg og havde kaffe med hende omkring en rolle. Jeg skal lige høre, hun skulle spille. Du kommer hjem, og så sidder den her amerikaner i din stue. Ja, der er ikke kaffe. Og ved at hyre din kæreste, der er skuespiller. Ja, ja. Hvad er det første, du tænker, da du ser ham? Jamen, det ved jeg ikke. Han virkede meget sød og sådan. Vi talte om noget Lego, kan jeg huske. Han havde mødt en Lego-arving, og han lovede mig faktisk en kubikmeter Lego. Og det siger man jo ikke nej til, når man har børn, der... det ved jeg ikke, hvornår du sidst har været i Fæt og BR, men det er meget en kubikmeter Lego. Der kan man lave virkelig meget. Så det var egentlig det eneste, jeg tænkte. Det var, at jeg skal have det Lego, han tilbød mig. Fordi han kender arvingerne til Lego? Ja, han havde... I forbindelse med det der manuskript, de talte om, havde han mødt en Lego-arving, der havde sendt ham en masse Lego. Og det men nu skal du høre, bliv ikke skuffet, hvis det ikke kommer. Og tak, fordi vi lige måtte opklare, at du ikke længere er manuskriptforfatter på den her film. Jamen selv tak, og hej Line. Hej. Hej. Hun hilser. Godt. Hej, hvor er det sjovt. Anders Thomas Jensen oplever meget store armbevægelser her, ja. med arvinger til Lego, gaver. Det hænger sådan sammen, at Gita Nørby skulle i filmen være arving til Lego. Okay. Og derfor har han på et tidligt tidspunkt taget kontakt med Lego-koncernen i Billund og fået deres tilladelse til at bruge Lego-navnet i den her film. Tror du på det? På det tidspunkt? På det tidspunkt, så tænkte jeg, hold da op, hvor er de effektive derovre. Men hvad er det af andre tegn, der gør, at du begynder at blive bekymret? Det er for eksempel, at der skal foregå en del på kirkegården, ja, i Malmø. Nogle underlige ting. Og, hovedrollen taler med døde mennesker på kirkegården. Ja, som popper op fra de tider, de nu engang er, og sådan noget, behandler sorg og sådan. Og så ser jeg så til ham på et tidspunkt, at inden han tager til L.A., skal vi sammen med fotografen beslutte, hvilke optagelser vi skal lave på den kirkegård. Fordi det er ikke tilladt at filme en gravsten, hvor der står et navn på. Det var slet ikke noget problem, fordi han havde allerede haft 5 familier til middag og fået deres tilladelse til at benytte navnene på deres pårørende, som er døde. Okay. Der tænkte jeg mit. Fordi hvordan kan man det, når man ikke ved, hvor man filmer fra? Så der begynder du at blive mistænksom? Der var jeg mistænksom. Du starter jo herefter din egen lille efterforskning, kan man sige. Ja. Og lægger fælder for Todd Scott Brody i dine e-mails. Hvordan? Jamen, det gør jeg på den måde, at jeg på et tidspunkt beder meget voldsomt og meget kraftigt om en kontaktperson i L.A., for det var ikke så længe før det danske hold skal derover. Vi skal have clearet arbejdstilladelser, indrejser osv. osv. Vi skal have ophold, altså alle de praktiske ting. Du har ansvaret for at 30-40 mand for den danske filmbranche. Altså mange kommer ikke med derover, men lad os sige 10-12 personer skal til L.A. Jeg skal sørge for, at der bliver arrangeret rejse. Alle de praktiske ting omkring det. Så jeg beder om at få en kontaktperson i L.A. og får navnet Lisa Cohn, som er hans co-producent. Men hvad er det for nogle fælder, du lægger i e-mails? Jamen, så lægger jeg det, at jeg sender spørgsmål over til Lisa Cohn i L.A. Og det bliver jeg ved med. Så kommer der mails tilbage. I starten er de sådan set meget venlige. Men så efterhånden så tager de en anden form. Blandt andet så skriver hun til sidst, at nu skal jeg altså holde op med at spørge så meget, for det er ret irriterende. Okay. den mail var sendt fra Gmail, Todd Scott Brody, på vegne af Lisa Cohn. Fra hans mail. Og så det er den samme person? Det er den samme person. Okay. Så han er Lisa Cohn, han er sin assistent, han er sig selv, han er dem alle sammen. Der er ikke nogen Lisa Cohn. Du kan heller ikke finde hende, hvis du går ind på IMDb eller googler hende eller noget som helst. Hun findes ikke. Okay.
Fordi du fatter mistanke og starter den her lille efterforskning, så leder sporene dig til Sverige, hvor en svensk filmarbejder, der hedder Lotta Hansen, der er caster, hun også har været i kontakt med Todd Scott Broly. For cirka et år siden. Og så falder Tyrion. Ja, fordi der lavede han det samme nummer, og de arbejdede for ham, og de fik ingen penge, og pludselig så kunne han ikke finde den, han skulle bruge, og så forlod han Sverige. Vi har også talt med Lotta Hansen i Sverige, og lad os lige høre, hvad hun sagde, da vi ringede til hende. Når du tænker tilbage på den kontakt, du havde med Todd Scott Broly, da han var i Sverige, hvad tænker du så om hele forløbet? Ja, jeg tænker, at han er en loser, som udnyttjer mennesker. Han ser til at få sponsring, søker til sin film. Og sen så skylder han på olika saker og ting i det her fallet, på at castingen ikke gik at få ihop, og då måste han skjuta upp inspelningen. Og då lever han på de pengarna han har fått sponsring på, og sen så kommer han tillbaka för att få mer pengar av sina sponsorer och lura filmcrews igen och igen. Alltså, ja. Varför tror du han gör det? Vad är hans motiv? Ja, han är en förvirrad människa som har stora hävdelsebehov och samtidigt så kan han inte sköta ett jobb och klara sig själv. Så han försöker lura till sig pengar helt enkelt och göra sig viktig genom att ljuga att han har dessa stora namn. Ja, så vid den svenske caster Lotta Hansen, som jo altså også mødte Todd Scott Broly, da han gennemspillede historien om sin film i Sverige for et år siden. Ja. Dit samarbejde med ham slutter også dramatisk. Du opsiger det og skriver en mail, hvor du beder om løn. Ja, jeg beder om løn for de 3 ugers arbejde, jeg har gjort for ham. Hvordan reagerer han? Lang, lang mail. At jeg har aldrig været ansat. Hvordan er tonen? Kold. Kynisk. Hey. Man kan jo ikke, altså når man ikke har nogen kontrakt, kan man jo heller ikke. Jeg har jo bare gjort ham en tjeneste. Ja. Ifølge hans vurdering. Man kan sige, i dag er du meget klogere, ja, end du var. Ja, det kan man vist roligt sige. Ja. Men kan du så give et bud på, hvad er hans motiv? Hvorfor gør han det her? Det er et rigtig godt spørgsmål. Der er 2 ting, som jeg har opfattet det. Det ene er, enten kan han gå tilbage til det amerikanske system og sige, at han er i gang med en dansk produktion. Han har Gita Nørby med. Han har et helt dansk hold. Og så få penge. Og så få penge til noget forproduktion, som en produktion, der aldrig kommer i gang. Ja. Hvad er den anden? Den anden er, at han har bare kassen, og han synes, det er enormt sjovt at rejse rundt og tage fusen på folk og sidde på fotoscaféer med berømte stjerner og føre sig frem i pressen. Og ja. Ja. Dit amerikanske filmeventyr, det slutter her, men det er lykkedes os på redaktionen at få fat i Todd Scott Broly på en mobiltelefon. Nej! I fredags. Han fortæller os på det tidspunkt, at han starter optagelser på filmen i midten af juni, at alle skuespillere er på plads, og han er meget tæt på at indgå et samarbejde med Nordisk Film. Det har vi så fået bekræftet ikke er rigtigt fra Nordisk Films direktør Kim Magnusson. Okay. Og i øvrigt så får mange jo også at vide, at han er personlig ven med den amerikanske ambassadør. Ja, fordi det var jo piece of cake at få visa indrejse. Der har vi også talt med ambassadøren, den amerikanske ambassade. Han aner ikke, hvem manden er. Men da vi har Broly på mobiltelefonen i fredags, der aftaler vi at lave et interview med ham i starten af den her uge. Men mandag morgen, der ryger så en e-mail ud til alle, der har været involveret i det her filmprojekt. Du modtager ikke den e-mail, så kan jeg fortælle dig, hvad der står. Han skriver til alle involverede i The Old Cemetery. Hen over weekenden har jeg truffet den meget smertefulde beslutning at lukke produktionen af min film
The Old Cemetery. Jeg beklager dybt og vil gerne takke alle for jeres støtte og tro på filmen. Kind regards, Todd. Det vil sige, hen over en weekend forsvinder Todd Scott Brody ud af dansk film, og historien fra Sverige gentager sig her i Danmark. Pludselig er amerikaneren, der kom til byen, væk igen. Hvad tror du, han gør nu? Han popper op i et andet land og laver det samme nummer igen. Det er helt sikkert. Okay. Hvis nogen ude ved skærmene har været i forbindelse med Todd Scott Brody, så hører vi meget gerne fra jer. I kan fortælle nyt om dette mysterie ved at sende en e-mail til den11time@dr.dk. Lene Nielsen, tak for, at du bidrog. Vi er meget optaget af det her. Og er det spændende, hvor vi hører fra ham næste gang? Vi vil meget gerne finde ud af, hvad det hele handler om. Ja. Indtil nu ved vi, at det startede med skuespilleren Gry Bay, og vi slutter med et citat fra Danmarks vel nok største nulevende skuespillerinde, Gita Nørby, der aldrig mødte den amerikanske filmmand, men alligevel kom til at spille en hovedrolle i sagen. Til den 11. time udtaler Gita Nørby. Efter et langt liv i teater og film, med lystspil og store dramaer, kommer den her sag ikke bag på mig. Men jeg håber, at folk vil blive ved med at tro på mig, på trods af Todd Scott Brody. Godnat og sov godt.